da. Vi har her til. Du ser det så meget, men alligevel kan man godt nogle gange. Ja. Hvad skal vi have? Til Jamie og dig kan vi den der. Og jeg må indrømme det med i låne fra dem og tilbage, og det er godt. Og så kan hun få hendes hund. Fordi hun har haft hende hjemme med hende. Og så boede de selvstændigt, de må ikke have hunden. De må kaste den før, men nu må de ikke kaste den heller. Nu må de ikke kaste den. Nej, de må slet ikke have hunden. Så, de vidste bare, at du kom med mad nu, eller hvad? Hold op. Sådan du. Ja. Så er der madtid. Du sidder helt skævt. Mosby? Mosby? Can I Mosby? Good to talk. Lige en, der siger, om du sender hende på vandbesked. Nu fik jeg lige en hul over det blå. Og Mosby? Han har lidt sæber, Og Mosby? Og Mosby? vælter han Okay, det Mosby? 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 Ja, fordi du sidder så pænt. Gå til kysse. Gå til kysse. Gå til kysse. Så bliver det langt. Ja. Og det er det her, du er rimelig godt med. Så der er 45 minutter til Herning, 45 minutter til Vejle, 45 minutter til Esbjerg. Den faktisk smager godt, den der. Den er ikke så sød. Du vil gerne have et halvt stykke mere? Kan jeg få en halv stykke?
Jeg ved ikke, om den er kold. Ja. Ja, så sådan det kommer de ved 3-tiden cirka. Ja, de sejler ud og så. Hvad piver vi for? Ja. Hvad kalder du for? Hvad kalder du for? Bare fordi du vil helt op og ligge. Hvornår er et lille pige, hun skal afsted? Når hun er 16 uger. Okay. Jeg kan ikke huske noget. Sidste juni. Og dato er vi nu 9. Hej med dig. Men du har lige været oppe ved mig, jo. Du har lige været oppe ved mig. Jamen, der er nogen, der skal snakkes med, og I skal også snakkes med. I skal også snakkes med. I skal snakkes med. Det er babyvand. Der er babymærke bagpå. Og det var hans sygedag. Det var hans sygedag. Jeg kan ikke huske, hvor ude han har bestilt færdig på arbejde. Jeg kan ikke huske, hvor tælle i Facebook. Jamen, de kommer ikke for lang tid. Hvis du bestiller dem til den, når han har holdt ferie, så kommer de til Ja. lang tid. Så de kommer. Det gjorde det altså i går. Det er bare en næste uge, hvad hedder det, så har vi en kæmpe overlig. Ja, vi er her. Vi er her. Og vi er her. Og vi er lige her. Og vi er lige her. Skal du også snakkes med dig? Ja. Kommer I snart hjem? Nu kommer I snart hjem lidt. Kommer I snart hjem? Ja, godt, ja. Slik fingrene lidt. Gå slik fingrene lidt. Det er tung der. De fingre der, Timon. Hvad Timon? Ja. Ja. God. Hey. Skidt. Er vi kommet på besøg hos dig også lidt? Hej. Ja. Din musse. Hej, skatter. Hej, smukke pige. Hej, smukke pige. Hej. Skatter. Hej, musse. Ja, jeg skal snart hjem, ikke? Jeg skal snart hjem. Jeg skal hjem til storsøster, ikke? Det er gammel telefon. Ja. Hej, skatter. Hej. Hej, Timon. Hej. Kan I sige hej? Ja, vi kommer nu til med dig, ikke? Ja. Er det lidt koldt ude? Ja, det kan jeg ikke. Hey. Han vil op. Ja, han vil op og snakke. Ja. Han vil altid op. Han Vi tager blev også snakket godt med i går. Hey, jeg. Hvad så sker der? Kan I sige hej til mor? Ja, hej. Det er ikke for koldt, der er udenfor. Hey.
Ja, så. I er så vilde. Jeg er så nemmere frem til at sove i dag, skat. Ja, jamen, han var. Altså, det 1. juni. Hvad? Og du har fortalt, de flytter. Ja, Pernille ved det ikke. De Nej, flytter. Pernille har vist ikke fået at vide, at vi har fået hus her i Sønder.